Nå, hvad fik du så? Baget. 100 kroner. Mere. 125. Manchetknapper, guldarmbåndsur, diamantring, smoking, 250 lige lomme. Hvad siger du til det? Så kan vi klare alle skylder. Ja, vi kan jo betale det hele med sammen. Kan jeg tjene dem? Jeg vil gerne høre, hvad den himmelseng koster, de har stået der. Den himmelseng, ja. Den himmelseng, ja. Nu skal vi se. Jo, den er smuk, og det er sådan en, vi altid har ønsket os. Ja, den er yndig. Ja, den himmelseng skal de få for 300 kroner. Jeg tænkte nok, det var dyr. Dyrt? Kalder de det dyrt? Så se de udskæringer. Det er fint, gammel håndarbejde. Nej, det er udelukket. Jamen, hvad har de der tænkt dem at give? Ja, vi vil jo bare høre, hvad den kostede. Allerhøjst halvdelen. Halvdelen? Det er deres spøg. 275. Hvad siger de om det? Nej, det er for meget. Kom, lille fru. Et øjeblik, slås nu. Se på sengene og tale om sagerne. 250, hvis jeg sætter jeg også penge til. 250? Mm. 200. Et øjeblik. Mm, ja. Jo. Om 8 dage, så er det den første, så kommer min tjekbil. Så længe kan vi ikke lade købmanden vente. Jo, ja, det jeg taler med ham. Og huslæren. Han kan vente, han er vant til det. Ja, vi har ikke råd. Nå, ja. Næh, så tror jeg desværre ikke, det kan lade os gøre alligevel. Nå, all right, 200 kroner, men det er også mit sidste tilbud.